Det er torsdag aften. Jeg har været en tur på Horsens Nye Teater for at opleve Lasse Rimmer, som sidder her foran mig, og det er med showet, der hedder Selvtilfreds. Så lad mig lige starte med at spørge, Lasse, hvad dækker den overskrift over? Altså, den dækkede oprindeligt over, at jeg synes, at selvtilfreds er sådan et sært ord. Ikke bare på dansk, men overalt, hvor det ord optræder. Fordi det er selvtilfreds er et udtryk for, at man er for tilfreds med sig selv, og ikke bare tilfreds med sig selv. Det burde være en god ting at være tilfreds med sig selv. Folk i balance er jo rare at være sammen med. Men selvtilfreds betyder altid for tilfreds med sig selv. Ikke? Hvilket er lidt sjovt, fordi det giver sådan lidt udtryk for, at hvis folk er tilfreds med sig selv, så overvurderer de sig selv allerede der. Alle bør være utilfreds med sig selv og grundtilstanden. Og det havde jeg lyst til at snakke om, fordi jeg har brugt, synes jeg, en stor del af mit voksne liv på at rende rundt og tro, at den fineste opgave, man kan påtage sig overhovedet, det er at gøre andre tilfredse. Og hvis man glemmer selv at være tilfreds, så bliver andre heller ikke helt tilfredse med det, man prøver at gøre. Jeg kom ret sent i gang med at lave soloshows. Så det betyder, at det her er det første gang, jeg turnerer for alvor i Danmark. Jeg har gjort det en gang før, men det her er det første gang, jeg har rullet den rigtige teaterturné ud. Det betyder, at jeg er først lige i gang med at finde ud af, om jeg kan bygge et publikum op. Og jeg sælger en del billetter rundt omkring, men jeg sælger ikke nok til, at jeg kan sætte et halvt år af til at sidde og skrive et show. Det kan jeg ikke. Så derfor har jeg været nødt til at have sådan et hverdagsstop ved siden af, så jeg lavede Klipfiskerne, et underholdningsprogram på TV2, og jeg lavede en programserie for Discovery, og jeg har samtidig lavet radio. Og oven i det, der har jeg så optrådt for firmaer, og oven i det, der har jeg så skrevet det her soloshow oveni. Så processen har været sådan meget fragmenteret. Den begyndte vel egentlig for alvor først i juli måned sidste år. Der var nogle testshows, hvor Linda P. var på et lille teater i København, og testede nogle af sine ting til sit soloshow. Og for ligesom at runde aften af og gøre det til en hel aften for folk, så når vi nogle stykker, der kom ud og underholdt også den aften for at teste vores egne ting af. Det var der, jeg begyndte. Jeg har en historie i det her show, som handler om at blive betjent af en dværg i en, jeg siger en radio-tv-butik, men det er en radio-tv-afdeling. Jeg har ikke lyst til at gå i detaljer med, hvor det er. Det er i al væsentlig en sand historie. Og den historie opstod bare en aften, hvor jeg stillede mig op og prøvede at fortælle den historie. Og sige, så dum følte jeg mig den dag. Så stor en idiot var jeg. Så lidt tilfreds var jeg med mig selv. Og så, da jeg havde de 8 minutter, så begyndte det ligesom at bygge ud derfra. Der er mange komikere for øjeblikket, som prøver at skrive shows, der er meget personlige. Og så prøver at undgå, at de bliver for private. Altså så showsene tager afsæt i personlige vilkår. Og det gælder Jonathan, som har turneret lige for øjeblikket. Jonathan Spang har lavet et show, der handler om det der med, at han ikke er gift endnu. Mm. Og ideen om, hvad indebærer det øjeblik, man kaster sig ud i det her ægteskab, ikke? Og Linda P. har gjort præcis det samme lige for øjeblikket. Frank fortæller personlige historier, uden at der nødvendigvis er en eller anden form for gennemgående linje ud over, hvor meget han klokker i den til daglig, og hvor stor en fællesnævner der er mellem den private Frank Vam og så Frank, som han spilles i Klovn-serien. Fordi der er jo en vis fællesnævner mellem de to personer, ikke? Så det prøver vi alle sammen at gøre. Jeg tror, det er blevet mere og mere almindeligt, at man gør det. Jeg tror, det er vigtigt, fordi autentiske sandheder kommer jo af et autentisk liv. Altså af et ærligt levet liv. Og at man tør tage nogle af de ting ærligt med op på scenen. Så meget man kan slippe af sted med. Og så har jeg nogle internationale forbilleder, som gør det på en måde, som jeg kun kunne drømme om at være lige så dygtig som. Der er sådan en lille håndfuld mennesker, som er virkelig, virkelig dygtige til bare at gå derop og lægge det hele på bordet. Og så sige, se hvor dumt det ser ud, når jeg bare taler om det. En anden ting, som jeg også godt lige vil snakke lidt med dig omkring, det er fra, når man starter turnéen med så et show, og jo længere man når frem i det, hvilke ændringer der sker? Altså, jeg smidt ting ud, og så kommer der andre ting ind. Det bliver hele tiden strammet op. De steder, hvor jeg har på fornemmelsen, at der ikke er nogen grund til, at jeg bruger for lang tid til at komme frem til, hvorfor jeg taler om noget, der er pillet ud. Andre steder, der beholder jeg det. Der kan man godt stå og tale i halvandet minut, før man kommer frem til grunden til, at alle de her oplysninger varer før det næste grin. Det er, jeg synes, det er nødvendigt også lige at få os ned i det leje, før vi ligesom kører videre. Og andre steder, der ligger der jokesne jo, altså sætning for sætning for sætning. Hver eneste gang, jeg kommer til et punktum, er det meningen, der skal ligge et grin. Ikke? Den der struktur, igen fordi jeg skriver, som jeg gør. Jeg er nødt til at arbejde ved siden af, for at du ved, sætte mad på bordet og have et hus at bo i og sådan noget. Den struktur, den har jeg ikke kælet så meget for, før jeg gik i gang med turnéen, som jeg gerne ville have gjort. Så det har jeg gjort meget hurtigt, da jeg gik i gang med turnéen. Fra premieren og de allerførste shows, der fik jeg meget hurtigt rykket rundt på nogle ting, og fundet ud af, hvad der var, jeg egentlig gerne ville med det. Og det sker stadigvæk. Jeg har optaget showet her for 4 dage siden i Aarhus, og fordi det er optaget nu, så er showet ligesom frosset for eftertiden. Så nu kan jeg begynde at lege med det for alvor, og det er jeg begyndt at gøre. Så er simpelthen, der er ting, som har forandret sig væsentligt. Jeg optrådte i Roskilde i går, der kom allerede nogle nye sager
altså svinkeærner og omveje på, og det samme kom der i dag. Kommer de svinkeærner, kommer de fordi der sker et eller andet fra salen af, eller kommer de fordi at der lige pludselig opstår en tanke, mens du er i gang med et eller andet? De kommer fordi der opstår en tanke, mens jeg er i gang. Altså det er en del af den, at det er sådan, jeg skriver ting også. Normalt så vil jeg gå derop, og så begynde at tale om tingene, og så sørge for hele tiden at holde ideen åben, og sørge for, at den hele tiden er plastisk og ikke bliver fastfrosset. Så man hele tiden har sådan en lydhørhed og en nysgerrighed over for, kan jeg gøre noget andet med den her historie? Kan der komme noget andet på? Så der er sådan nogle små hjørner her og der, hvor jeg har grebet en sætning og tænkt, det skal jeg da undersøge det her. Så har der måske været 10 shows, hvor jeg har beskrevet temperaturen i et fyldt badekar, fødekar, som noget, der lige bliver målt med albuen, uden at snakke om, hvor mærkeligt det er at måle temperaturen i badevand med sin albue, og hvorfor vi gør det. Mm. Og det begyndte jeg først at snakke om i går, og så kom det lidt mere på i dag, og nu tror jeg, det bliver i showet. Så må jeg skubbe noget andet ud til gengæld, fordi lige nu er showet blevet 12 minutter længere, end da jeg startede med det. Der er stor forskel på første og anden del af showet. Ikke? Jeg optræder som cirka 2x3 kvarter, som skulle have været sådan noget 2x40 minutter, og nu er det ved at være 45-50 minutter i stedet for. Jeg vil sige, at første show er meget mere letbenet og nemmere at gå til. Og andet show, der er jeg godt klar over, der kan jeg godt sætte folk af. Fordi jeg siger nogle ting, der bliver sådan lidt snørklede og lidt, nogle steder lidt akademiske. Og samtidig meget sjofle og en lille smule grænseoverskridende. Og det ser den der blanding af ting, hvor jeg prøver at dokumentere noget, samtidig med, at jeg er ret sjofle. Det kan godt forvirre folk, tror jeg lidt. Altså, og jeg er godt klar over, at jeg er nødt til at danse lidt mere for at få det til at, for at få det til at nå hjem. For det er nogle vigtige ting, altså det er nogle ting, jeg gerne vil sige. Det er vigtigt for mig at få dem sagt. Når folk kommer og ser stand-up, så er de nok slet ikke i tvivl om, at der ligger en masse forberedelse bag, og der skal også være noget struktur for, at man får leveret tingene, som man skal på scenen. Men en anden ting, som jeg også blev fast i, da jeg så dit show, fantastisk show her til aften, det er den her kontakt, du har til publikum, især nogle af dem, der sidder på den forreste række. Ja. Er det helt tilfældigt, hvem du griber fat i, eller kan du sådan fornemme, hvem du måske skal henvende dig lidt til undervejs, når du starter show op? Altså, jeg skyder lidt på lykke og fromme, når jeg går i gang, ikke? Det er sådan lidt en fornemmelse af, er der en lille bitte åbning, er der nogen, der reagerer med et lille af et eller andet undervejs, som jeg kan gribe fat i og tænke, det må betyde, at... Og så har jeg leget lidt med at prøve at genkende folk. Altså, du ved, prøve at gætte på, hvad de arbejder med, og hvor gamle de er. Lige præcis i aften, jeg var rigtig glad for at optræde i Horsens. Lige præcis i aften med lige præcis det her publikum. Men nøjagtigt de der stikpiller ud i salen, det har jeg gjort væsentligt bedre i andre byer. Lige netop den del af showet, det er altså det lykkes ret godt i ret mange andre byer. Lige i aften, der var det sådan lidt hit and miss. Noget, der virkede, og noget, der ikke virkede. Men det er fordi, det er det, jeg synes er det sjoveste ved showet overhovedet. Det er der, hvor jeg ikke ved, hvad der kommer til at ske. Og hvor publikum også har den der fornemmelse af, altså han kan jo ikke forberede det her. Han ved ikke, hvad det er, han får fat i, eller hvem han kommer til at tale med. Og så dukker der en masse forskelligt op undervejs. Og det har rent faktisk betydet, når det lykkes bedst, altså når den samtale går hen og bliver nærmest den sjoveste del af showet med forskellige mennesker i salen, når man bare begynder ærligt at spørge, altså, hvordan de fylder deres liv op med fritidsaktiviteter og arbejde, hvordan par har fundet sammen, hvordan de har det nu, hvordan deres familie fungerer og sådan noget. Det lyder så tørt, når jeg snakker om det på den her måde. Men nogle gange bliver det den bedste del af showet. Og det er sket mere end én gang, siger jeg, for ikke at være falsk beskeden, at jeg får at vide, at folk bagefter går ud af salen, og så spørger ansatte på spillestedet eller teateret, om de der mennesker, jeg snakker med, om det er nogen, der rejser med rundt. Om det er en forberedt del af showet. Mm. Så kan det jo ikke blive bedre. Altså, det kan ikke blive bedre, når folk de tror, at noget, der er improviseret og opstår i øjeblikket, og er unikt lige for i aften, har fungeret så godt, at det må han gøre hver aften. Så er jeg lykkelig. Jeg kunne ikke være gladere end det. Og det er det, jeg er allergladest for at lave, faktisk. Altså, jeg kunne godt tænke mig at lave et show, hvor det var største del af indholdet. Det var simpelthen ud på dybt vand, og lad os se, hvad der sker.